Det man gør, og det man altid skal gøre, når man har noget boks over, det er at tage sagen i egen hånd. Og det har vi selvfølgelig gjort ved at formå at stable et arrangement på benene, som tiltaler os og ligesindede. Jamen, vi har været nede i Mølleparken og lave stort show. Vi smed med motorblok, knallert motorblok. Og vi prøver at komme til DM i motorblokkast, som er her til foråret nede i Sønderland. Og der har vi trænet, og vi har kastet en masse, så det var et stort show. Og så trak vi knallert slange rundt om maven og rundt om træ, og så se, hvem der kan trække længst. Også en publikumssport, som er så tilpas fladpandet, at det aldrig bliver snobbet. Morsomt for mine mænd, der ikke er lam.